Hej allesammen, i dag er det tid til, at vi skal lave mega festnegle. Jeg synes, de er så super fede. Det første, vi starter med, det er selvfølgelig en basecoat, som vi plejer. Derudover, så skal vi så til at vælge, hvilken farve vi vil lave det her look med. Jeg har valgt en mørkerød, for jeg synes, den er mega, mega flot, så den lægger jeg selvfølgelig på alle mine negle. Og så er der også sådan lidt forskellighed, så jeg lægger en topcoat på langefingeren, fordi jeg gerne vil have, at den skal være den shiny af dem. Derudover så lægger jeg lige lidt topcoat både på min pegefinger og på min lillefinger, fordi de skal have glimmer på. Så jeg døber mit glimmeren ligesom efter jeg har lagt topcoaten, så det stadig er vådt. Og det her glimmer, det er sgu lidt svinet, men sådan det, man må lige børste lidt af bagefter og sætte det med en topcoat igen, så vi ikke har glimmer ud over det hele. Og så på min ringefinger og tommelfinger vælger jeg at lægge en mat topcoat. Jeg lod ikke min tørre 100% her på billedet, så den ser ikke helt mat ud, men den kan virkelig komme til at se fedt ud. Og jeg synes bare, det er så fedt både til nytår og til jul og det hele det her. Jeg håber også, I kunne lide det. Smid i hvert fald et like og husk at abonnere på kanalen. Og så ses vi da bare snart igen. Hej!